Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi færdig i superheltefilmen Wonder Woman 1984 fra 2020. Look like you saw a ghost. I did. There were many gods, and they did different things for different reasons. One was making objects like this. There are universal elements in this world, and when they're imbued into something, they can become very, very powerful. Like my lasso of truth. The truth is what powers it, not me. The truth is bigger than all of us. But what is this? I don't know. Brought me back, love or, hope. Maybe. Well, whatever it is, I can promise you, this is too powerful for Maxwell Lord. We need to find this guy. Så er hun tilbage, Diana Prince, a.k.a. Wonder Woman. Men det var ikke helt på det tidspunkt, vi havde regnet med, at hun var tilbage. Og det er heller ikke helt på den måde, vi havde regnet med, at hun er tilbage. Så ja, altså, for det første så har den her film jo skiftet premieredato adskillige gange. Måske har man glemt det i alt det her halløjse, men den var jo rent faktisk oprindeligt sat til 2019. Og så rykkede den lidt rundt i det år, og så rykkede den 7 måneder frem til sommeren 2020. Så var det, vi pludselig fik premiere på corona i stedet for, og så måtte filmen rykke rundt adskillige gange og forsøge at komme hen foran epidemien. Det lykkedes ikke, og til sidst så måtte Warner Brothers opgive at lave en normal biografpremiere. Så Wonder Woman 2 har nu premiere på deres streaming service HBO Max, plus i enkelte biografer i USA og i andre steder i verden. Og ja... Det er lidt noget rod, men det er jo ikke filmens skyld som sådan, så lad os ikke stampe mere rundt i den sag. Sådan er det. Så det er jo bare den verden, vi lever i nu. Der er ikke så meget at gøre ved det. Så er der også titlen på den her film. Den er også lidt noget roderi, fordi... Nej, den hedder jo rent faktisk ikke Wonder Woman 2, selvom jeg lige kaldte den det. Det er lidt nemmere at sige nogle gange. Filmen bliver kaldt Wonder Woman 1984, men det står der aldrig på selve filmen. Det eneste, der står som screentitel i den her film, det er WW84. Det er per definition filmens titel, fordi det er det eneste, den bliver kaldt i filmen. Så, sådan er det. Så, men det der WW84, det er altså lidt for rodet at sige hver gang, så det dropper vi lige. Vi kalder den noget andet, men det er den officielle titel på filmen. Men hvis Terminator 2 Judgment Day kan forkorte sig selv til næsten ingenting, så kan Wonder Woman 1984 jo også godt gøre det, og så overlever vi nok alle sammen. Ikke mere at snakke om det, lad os lige kigge på filmens plot lige ganske hurtigt. Som den fulde titel på den her film indikerer, så udspiller historien sig altså hovedsageligt i 1984. I den oprindelige film, der foregik det jo under 1. verdenskrig, det husker vi, skyttegravene og alt det her løjse, og Diana hun kæmper mod tyskerne, det er altså meget fint. Og, men der er jo altså gået en del år siden den film, og heldigvis så ændrer Wonder Woman sig ikke, så hun ser fuldstændig identisk ud, det er godt. Men der er gået nogle år siden den første store kamp, som hun tog i den virkelige verden, Diana, og hun mistede jo altså... Ja, sorry, spoiler alert. Hun mistede altså sit livs kærlighed dengang i første verdenskrig. Steve Trevor døde jo undervejs i den kamp med den første film. Der er gået mange år siden, men hun savner ham stadig helt forfærdeligt. Og det bliver meget relevant, når vi kommer til selve historien i den her film. Det der sker, det er, at der kommer et mystisk objekt ind på det museum, hvor Diana hun arbejder. Det er et objekt, de ender med at kalde The Dream Stone. Selvom det ligner sådan en lille lampe, man kan gnubbe og så få noget frem. Fordi fidusen er, det er et objekt, der kan skænke en person et ønske. Hvis man holder den i hånden, og det her objekt i hånden, og ønsker noget, så kan man få det ønske opfyldt. Det er den her The Dream Stone. Og det er naturligvis en meget interessant ting at have i spil. Og forretningsmanden Maxwell Lord, han er meget interesseret i at få fat i det her, den her dims, den her ønskedims.
fordi han vil gerne have overtage verdensherredømmet på sådan en forretningsmæssig plan, i hvert fald til at starte med. Så han er opsporet af det her objekt, der er på museet, og begynder at interessere sig for det. Så er der også Dianas kiksede og akavede kollega Barbara, som bliver den, der skal kigge nærmere på den her ønskedims, uden at vide, hvad det er. Men da hun finder ud af, hvad det er, så bliver hun også meget interesseret i at bruge det her ønske, fordi hun vil gerne være sej og eftertragtet, ligesom Diana. Hun er sådan lidt en hosa-pige og lidt irriterende. Der er ikke nogen, der gider snakke med hende. Og ja, alle elsker Diana, alle vil gerne ses med Diana, og sådan vil Barbara også gerne være. Diana selv, hun har jo også et ønske, et mere stille, et mere simpelt ønske. Hun vil bare gerne have Steve Trevor tilbage. Det er ikke noget, hun siger højt, men det er sådan noget, hun sådan tænker, fordi det, ja, det er igen, hun er plaget af tabet af ham. Så sådan er det. Fidusen er jo, at den her dims, den her Dreamstone, rent faktisk kan skænke ønsker til folk. Så de her ønsker, de begynder altså at gå i opfyldelse. Pludselig så bliver Barbara hot og sexet og eftertragtet af alle mændene på sit arbejde. Pludselig boomer Maxwell Lords forretning helt vildt, oliefund og alt muligt andet halløj. Og pludselig er Steve Trevor tilbage. Jamen dog, hvad sker der dog ikke? Men der er naturligvis en pris at betale for de her gaver. Det ved vi godt. Det ligger ligesom i kortene. Oven det, så viser det sig, at Maxwell Lords ønske, det han ønskede sig, det er specielt problematisk. Fordi han ønskede sig nemlig ikke bare succes i sit forretningsliv. Nej, han ønskede, at han var The Dreamstone, og dermed kan skænke ønsker til andre. Så, og den her formidable magt, som han nu pludselig har fået, den bruger han aggressivt og nådesløst til egen vinding. Og mens Diana, hun nyder livet med sin døde kæreste, så bliver verden stille og roligt kastet ud i et potentielt alt ødelæggende kaos. For hvad sker der, hvis alle pludselig får, hvad de ønsker sig, uden at overveje konsekvenserne? Ja, det er jo simpelthen den historie, som WW84 eller Wonder Woman 1984, det er den historie, som filmen her har fat i. Før vi går videre i anmeldelsen af filmen, så tager vi lige det obligatoriske blik bag kameraet og på rollelisten. I instruktørstolen har vi igen Patty Jenkins, der også lavede den første film, så hende har vi snakket om. Gal Gadot er selvfølgelig tilbage som Diana Prince, a.k.a. Wonder Woman, og ja, hun har jo så igen spillet rollen nu adskillige gange, og også imellem de to film, Wonder Woman og Wonder Woman 1 og den her Wonder Woman 2, der var hun så også med i Justice League som samme karakter. Og hun er jo sat til at lave Cleopatra nu, og det, en gang i fremtiden, når Hollywood-produktionen kommer rigtig i gang igen. Og ja, det bliver meget spændende at se, hvad hun kan finde på. Jeg er faktisk skide godt lide hende, også når hun ikke nødvendigvis spiller sådan Wonder Woman-karakteren. Det var Gal Gadot. Chris Pine er selvfølgelig tilbage som Steve Trevor, ham har vi også snakket om. Blandt de nye karakterer, så finder vi Kristen Wiig som Barbara, som jo bliver til en karakter. Jeg ved ikke, om det er en lille spoiler, men hun bliver til en karakter. Cheetah senere, som optræder i andet sted i Wonder Woman-universet, i tegneserien og den slags. Kristen Wiig har vi haft i kassen et par gange. Hun var med i Diary of a Teenage Girl, hun var med i The Martian og Downsizing, og så har jeg rent faktisk også optaget endnu en anmeldelse af en af hendes film, som jeg bare ikke har postet endnu, som ligger lidt længere tilbage, men det kommer vi til en gang i fremtiden. Så har vi Pedro Pascal med som Maxwell Lord. Ham har vi også haft i kassen før i forbindelse med Triple Frontier, og så er det jo ham, der spiller, nogle gange i hvert fald, Mandy i The Mandalorian TV-serien. Så har vi Robin Wright og Connie Nielsen med igen, ganske, ganske kort, bare lige et kort glimt i starten af filmen, og så har vi Lily Aspel som den unge udgave af Diana. En rolle, hun også spillede i den forrige film, så det er meget sjovt. Hun var vist, hun skulle forestille at være den 8-årige Diana i den første film, og nu spiller hun vist den 12-årige Diana, eller sådan noget stil der, så passer lidt bedre. Men hun er ganske sød, hun er med i starten af filmen også. Men ja, ellers er der ikke så forfærdeligt mange kendte navne på rollelisten, ikke så mange navne, jeg gider at dykke mere ned i hvert fald. Det er setupet for Wonder Woman 1984. Life is good, but it can be better.
TV. Oh, I don't have a TV. Well, I have a great relationship with Sears. I can get you a brand new TV by the end of the day. 19 inches, no strings attached. I'll stick to the one I don't have, but thank you. Okay. You're so generous. Headline. Mr. Lord took a tour of the entire Smithsonian while considering partnership, and guess what he decided to do? Give his entire donation to our department. He's announcing it at tonight's members gala. It's going to be an amazing party. I hope you have something nice to wear. I actually tend to skip these events. I find that our benefactors with a true eye toward philanthropy prefer to stay out of the spotlight. To let the museum's work garner the attention. Wonder Woman 2 har naturligvis et lille praktisk problem, fordi den udspiller sig i 1984. Det er mange år før begivenhederne i Justice League. Men det betyder så, at der kan ikke ske noget radikalt i denne her film, der ændrer ved Dianas liv, sådan så at det ikke passer med Justice League mere, fordi den ligger en gang i fremtiden, mange år i fremtiden, selvom vi har set filmen. Så det vil sige, en af de ting, vi ved, der ikke kan ske, det er, at verden må ikke opdage, at Wonder Woman eksisterer. For det får vi at vide i Justice League, at verden ikke ved, hun har holdt sig skjult siden første verdenskrig, får vi at vide. En anden ting, der heller ikke kan ske, er, at hun kan ikke få sin kæreste tilbage, fordi hun savner ham stadig i Justice League. Så, vi ved allerede de ting fra start, og det gør, at filmen starter på en lille smule forkert fod, fordi en af hans præmisser er, at hun får sin kæreste tilbage, og det ved vi, hun ikke gør alligevel. Så, ja, det er lidt uheldigt. Før det reelle plot går i gang, og det skal vi nok komme til om et øjeblik, så indleder filmen med to sekvenser. For det første er der et flashback til Diana som lille pige, hvor hun konkurrerer mod nogle voksne kvinder i sådan en intens olympiadeagtig konkurrence. Det er meget fint. Og den her omfattende og meget dyre sekvens, den gør to ting. Den giver os en chance for at se de seje Amazon-krigere in action. De vil ellers ikke være en del af historien. Og så sender den her sekvens Diana videre i sit liv med et par visdomsord af den type, man kan finde på sådan en gaiolpakke. Resultatet er en flot og energisk actionsekvens, den her første sekvens, vi har i filmen, men den er fuldstændig unødvendig. Der er overhovedet ikke brug for den. Livslektionerne kan vi sagtens forstå, hun har lært tiden, og der er ingen grund til at se Amazon-krigerne andet, end at det vil filmen gerne. Så det. Efter den åbningssekvens, så springer filmen til 1984. Men før vi kan gå i gang med det egentlige plot her i filmen, så skal vi lige have en sekvens, der demonstrerer, hvor sej Wonder Woman er. Fordi filmen er åbenbart bange for, at vi har glemt det. Så, det er simpelthen gået op for filmfolkene, at der går lang tid i denne her film, før vi får den første Wonder Woman action-sekvens. Så vi bliver lige nødt til at have lidt action med hende up front. Så det vi får er simpelthen en fladpandet og akavet sekvens, hvor Wonder Woman banker nogle røver i et indkøbscenter. Og igen, filmen må slå knuder på sig selv for at understrege, at der er ingen, der ved, hvem Wonder Woman er, og det er hende, der står bag det her. Selvom hun banker de her folk foran et helt indkøbscenter, så er der ingen, der lægger mærke til det, fordi at, ja, hun er ikke blevet berømt i 1984, så der er ingen, der må afsløre hendes hemmelighed her. Det er sådan lidt, ja, det er sådan lidt, den slår lidt knuder på sig selv for at få det til at fungere. Og fidusen med den her røveri-sekvens i starten af filmen er, den er også unødvendig. Fordi vi ved godt, Wonder Woman er sej, og egentlig kunne vi vel godt vente lidt på at se det i den her film. Så med andre ord, Wonder Woman 1984 starter med to unødvendige sekvenser, og først derefter tager den fat på sit egentlige plot. Og der på det tidspunkt er vi jo altså nogle af 20 minutter inde i den her 150 minutter lange film. Nå, men det egentlige plot starter jo med det her, den her idé om, at Wonder Woman er ensom og savner Steve Trevor. Og det er jo egentlig meget sødt. Og det er jo så også her, den magiske ønskelampe dukker op i plottet. Og ja, det viser sig, at hele filmen drejer sig om de problemer, det skaber, når den her magiske ønskelampe dukker op. Det er fokus for hele plottet i den her film. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så hader jeg det plot.
altså sådan et ønskeplot med sådan en ønskelampe der. Jeg finder det vanvittigt irriterende. Og jeg synes, det er et problem, at man ved, hvor alt det her er på vej hen. Man ved, hvad folk gerne vil have, og man ved, når de får det, så viser det sig, at der er et problem, der bliver en pris at betale. Man ved alt det her. Det tager evigheder for den her film at rulle sit plot ud, men det er så gennemskueligt, hvor den er på vej hen fra start, at det, ja, det bliver bare tungt i røven. Og der går virkelig lang tid, før det her ønskeplot bliver accelereret til et punkt, hvor det bliver funktionelt. Altså, vi skal faktisk næsten 2 timer ind i handlingen, før filmen begynder at hive fat i et scenarie, der sådan nogenlunde fungerer, hvor man siger, okay, nu har vi noget på spil, nu giver det mening, at Wonder Woman er involveret, alt det her løjse. 2 timer i en 2,5 time lang film. Og det er det her med, at ønskekonceptet her løber løbsk, og verden bliver kastet ud i kaos, og så er det, at Wonder Woman, hun må kæmpe mod sin hidtil mest frygtindgydende fjende, nemlig helt almindelige folks grådighed. det er det, hun reelt skal kæmpe mod i den her film. Men altså, der skal ikke gå 2 timer af en 2,5 time lang film, før et plot fungerer. Altså nogenlunde fungerer. Det skal der simpelthen ikke. Det er for lang tid. Det er ikke bare 2 timer, vi skal vente for, at plottet fungerer. Det er 2 virkelig irriterende timer, vi skal vente. Fordi først skal vi over de her 2 ligegyldige startscener, og det er så, hvad det er. Og så kommer vi i gang med plottet. Og så er det, vi skal møde vores anden kvindelige hovedrolle, Barbara, spillet af Kristen Wiig. Og hun er kikset, og hun er klodset, og der er ingen, der gider værdig i hende et blik. Og det er vist nok meningen, vi skal synes, det er synd for hende. Men jeg synes ikke, det er synd for hende, for hun er fucking irriterende. Hun er sådan en, man kender alle sammen, man har sikkert den der person i sit liv, hvor man bare siger, okay, hold nu bare kæft og skrid væk fra mig, altså, sådan en person er hun. Jeg har ikke spor ondt af hende, jeg synes bare, hun er irriterende. Og det er pinligt åbenlyst, hvor filmen vil hen med den karakter. Hun vil ønske, ender med at ønske, den her ønskesten, lampe, whatever it is, hun ønsker, at hun er lige så sej som Diana, og det er fint nok. Og så er det, at Kristen Wiig tager sit grimme skørt af, og så roder hun lidt i sit hår, og så tager hun brillerne af. Og wow, så kan vi se, hvor smuk hun er. Og så er hun ikke længere irriteret, for nu er hun jo sexet. Give me a fucking break. Seriøst, har vi virkelig en historie, hvor en kvinde går fra not til hot, når hun fjerner brillerne og slår håret ud? Har vi virkelig det? Seriously? Det var utroværdigt allerede i She's All That i 1999. Og det her, det er en film, hvor hovedkræfterne bag er kvinder, og så stiller de sådan en historie op for os. Ej, det er fucking pinligt. Det er pinligt. Der havde jeg godt nok forventet mig mere. Det må jeg indrømme. Nå, og efter vi møder den irriterende Barbara, så skal vi møde den irriterende skurk Maxwell Lord, spillet af Pedro Pascal. Og han er næsten endnu mere irriterende end Barbara. Han ser altid underlig ud, Pedro Pascal. Jeg ved ikke, hvad er, han skal forestille. Han er helt forkert castet til den her film. Han ligner et eller andet. Han ligner ikke, han hører til i den her verden. Og han ligner ikke den der seje forretningsmand og sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor man caster den her skuespiller, når der stadig er andre levende skuespillere. Altså, det virker så underligt. Og karakterens rejse, ham er Maxwell Lords rejse, er næsten lige så åbenlys og tung i røven som Barbara. Uden at gå i detaljer med det, så er det sådan noget, at han vil imponere sin lille søn. Gee whiz, skal jeg vide, hvad der imponerer sønnen i sidste ende? Ej, altså, det er så åndssvagt, det er så tungt i røven. Og mens de her 2 karakterer, Maxwell Lord og Barbara, de render rundt med den her ønskelampe og laver ballade og fylder alt for meget i den her film, så ser vi så Diana, hun render rundt med sin tilbagevendte kæreste Steve og hygger sig med ham. Og så bruger filmen tid på det, og han er naturligvis dybt chokeret over de teknologiske fremskridt, der er i 80'erne, og han har aldrig set en rulletrap før, eller åbenbart en skraldespand, og det er meget fascinerende. Og den sekvens er også virkelig irriterende. Altså hele den her sekvens, hvor Steve, han skal lære 80'erne at kende, det fremstår som en lang anstrengende dad joke. Altså hvor man bare sidder sådan med himmelvendte øjne og siger, ja, okay, vi fanger det, haha, meget sjovt, videre. Og lad os ikke glemme, vi har lavet Fish Out of Water-historien i Wonder Woman-universet.
Det gjorde vi i den første film. Den brugte lang tid på at have Diana som fish out of water i London anno 1918, eller hvor meget det var. Og det har vi set. Så det føles som under en slags genbrug. Nu er det Steve, der skal lære 80'erne at kende, men ej, det, ja, igen, det er vildt irriterende at se på. Men en ting er, at det er irriterende. Noget andet er, at der er nogle alvorligere problemer i den her del af historien, i den her del med Steve Trevor, der vender tilbage. For det første er filmen dårlig til at fortælle, hvad det egentlig er, der sker. Der går sådan lidt tid, før den sådan omstændigt får forklaret, hvad det egentlig er, der er sket. Det er sådan noget med, når Steve, han er i virkeligheden ikke tilbage, det er hans ånd, der er tilbage, eller noget i en stil, som er gået ind i en anden mand, og når vi ser på Steve, og når Diana ser på Steve, så ser vi Chris Pine, men når alle andre ser på ham, eller når han ser sig selv i spejlet, så er det en anden skuespiller, og det er noget vås, og det er tjusket fortalt for sit liv. Det er unødvendigt. Altså, vi har en lille artefakt dims thingy, der kan give folk ønsker. Bring dog bare Steve tilbage, og så siger han er tilbage. Vi hører ikke, at han går ind i andre kroppe, og andre ser andre folk i spejlet og sådan noget. Det er noget vores. Kom videre, gør det simpelt, kom videre. Ja, og mere irritation. Men det værste ved det her sekvens, det er, at det burde jo være den følelsesmæssige kerne i historien. Det her med, at Diana får sit livs kærlighed tilbage, men hvilken pris må hun betale for at få ham tilbage, for Steve tilbage. Men jeg får aldrig den her følelse af, yes, Diana er genforenet med Steve. Fordi jeg sidder hele tiden og tænker, ja, ja, det er fint nok, men what's the catch? Det er meget sjovt, at Steve Trevor er tilbage, men filmen får i hvert fald aldrig mig overbevist om, at det er noget, der sker i virkeligheden, og at han bliver, at det er permanent, at han bliver hængende. Det er så åbenlyst fra start, at der er fusk på spil på et eller andet plan, selvom vi ikke lige ved, hvordan. Vi ved, hvordan den her del af historien må ende. Også fordi, igen, som jeg nævnte tidligere, vi ved, hvad der sker i fremtiden. Vi ved, hun ikke får Steve tilbage. Så jeg har meget svært ved at nyde den her sekvens. Jeg sidder bare og venter på, at The Penny Drops og film afslører, at hun ikke får lov til at beholde ham. Og igen, den her del af filmen burde være hjertet i historien. Og den virker simpelthen ikke. Og det er et problem. Ja, nu kunne det måske lyde som om, at Wonder Woman 1984 er helt håbløs. Det er den egentlig ikke. Gal Gadot som Wonder Woman, hun er stadigvæk tryllebinden at se på. Man kan nærmest ikke tage øjnene fra hende, når hun er på. Og som jeg også nævnte tidligere, når det her ønskeplot ryger helt op i det røde felt, så begynder det faktisk at virke alligevel, selvom det er lidt tåbeligt. Når filmen får kombineret det her med 80'er overforbrug og den kolde krig og ønsker uden konsekvenser. Når filmen får kombineret alt det her, så har den faktisk fat i noget, der ikke er helt tåleligt og ender med at virke. Og egentlig tror jeg også, man overordnet set kunne have fået det her ønskeplot til at virke ved at simplificere det hele lidt. Som jeg nævnte i forbindelse med Steve-problemet af, hvordan han er bragt tilbage og alt det her. Så gør det hele lidt mere simpelt og fokuseret, og den her forretningsmand og hans store planer er noget vås. Kog det ned til noget mere essentielt og drop Barbara-karakteren. Giv hende en anden film, fordi folk, der har set traileren, sidder måske og venter på den her cheater-karakter. Og hvis hun er med i 5 minutter i slutningen af filmen, så har jeg måske overdrevet en lille smule. Hun er nærmest ikke med i den her karakter. Så giv hende ordentlig plads i en anden film. Og ja, men det vigtigste af det hele for den her film, og det vigtigste af det hele, hvis bare man kunne have fået ideen om, at Steve Trevor er tilbage til at virke, hvis bare man kunne have fået det til at virke, så havde filmen allerede været meget, meget, meget længere, end den er nu. Og så kunne man måske tilgive nogle af de andre ting. Som sagt, det er hjertet i historien, og når det ikke virker, jamen, så har vi et problem. Og det, jeg tror rent faktisk godt, man kunne have reddet den her historie, som den er nu. Selvom jeg et langt stykke hen ad vejen synes, den er vanvittig irriterende, den her film. Ja, som jeg nævnte i forbindelse med Wonder Woman 1, så havde jeg lidt håbet, at Wonder Woman 2 ville fikse alle de problemer, den første film havde. Men det gør faktisk det stik modsat. Der er intet i den her toer, der virker bedre end i etteren. Intet. Og
Specielt så mangler der Wonder Woman actionsekvenser, der matcher dem for etteren. De er ikke særlig gode, de er ikke så godt tænkte, de actionsekvenser, der er i toeren her. Og effekterne virker ikke lige så godt, som de gjorde i etteren. Noget af det ser en lille smule rushed ud, hvis jeg må sige det på den måde. Hvilket er underligt nok, fordi de har haft 7 måneders ekstra post-production, eller hvor meget det nu er, før filmen lå færdig. Det er altså ikke optimalt. Det virker som om filmfolkene havde så travlt med at få Wonder Woman tilbage på det hvide lærred, ironisk nok, at de ikke fik ordentligt gennemtænkt, hvad det egentlig var, hun skulle gøre, når hun var tilbage. Altså, man skulle finde en ordentlig historie. Så i stedet for at kommentere på filmens dårlige struktur og ujævne humor og alle de her irriterende ting, jeg har i filmen, så lad os bare stille og roligt slutte med en simpel konstatering. Det her er bare ikke en god historie. Så simpelt kan det siges. Det er en vanvittig irriterende historie. Den er ofte småkedelig, og vi ender i sådan en bundløs naiv og sukkersød finale. Der er næsten ikke til at bære. Ja. Altså, imellem jeg anmeldte den første Wonder Woman film, og så toeren her, så satte jeg mig ned og genså de andre film i DC-universet, hvor hun dukker op. Det vil sige, jeg gentog Batman v Superman, Dawn of Justice, hvor Wonder Woman er en lille smule med, og så Justice League, hvor hun er en del mere med. Og jeg vil virkelig gerne se en cool Wonder Woman film med Wonder Woman, sådan som hun optræder i Justice League-filmen. Hvor hun er sej, hvor hun er kickass, hvor hun er mysterious, hvor hun er plaget af fortiden. Der er sådan en fed melankoli ved karakteren. Den scene, hvor man tror, at hun er lige ved at flirte en lille smule med Bruce Wayne som Batman. Hvor de sidder i hans værelse, og han er ved at være radbrækket efter en kamp. Og der er sådan et moment mellem de to karakterer. Den følelse, som Wonder Woman har i den film og i de scener, det er fabelagtigt. Sådan vil jeg gerne have en Wonder Woman solofilm opført sig. Det gør den her ikke. Næste gang vi ser Wonder Woman karakteren bliver i øvrigt i Zack Snyders 4 timer lange miniserie version af Justice League. Så jeg går ud fra, at der er mere Wonder Woman melankoli i den, og jeg glæder mig vanvittigt meget til at se den her kæmpe lange miniserie i 2021 på et tidspunkt. Der kommer jo sikkert også en Wonder Woman 3-film en gang i fremtiden, men jeg må indrømme, tanken om sådan en film virker ikke særlig appellerende efter Wonder Woman 1984. Wonder Woman 1984 kan streames på HBO Max i USA. Det kræver amerikansk HBO-konto og VPN-adgang. Den danske biografpremiere er i skrivende stund sat til 14. januar, men det kan jo hurtigt nå at ændre sig, og ellers burde filmen komme på fysiske skiver til maj 2021. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.